Video 1. Det vi skal præsentere, det er selvfølgelig, at vi skal finde længden af EG på trekanten her i opgave 1A. Først, før vi kan finde længden af EG, skal vi selvfølgelig finde ud af, hvad vinklen af lille f er, eller af store f er. Da vi allerede har en vinkel G, der hedder 55, og da vi har, og vi ved jo selvfølgelig den retvinklede trekant, så vi ved, at det er 90 grader. Og vi så selvfølgelig også ved, at en trekants vinkel i total er 180. Så automatisk fortæller det os selvfølgelig, at vinklen her er 35 grader. Sådan. Hvis vi tager fra vinkel F af, så har vi den... Så det vi skal finde her, det er den modstående katete. Hvilket betyder, at vi allerede har den hovedsliggende, som vi allerede selvfølgelig ved. Så det fortæller os ligefrem, at det er tangens, det er, vi skal bruge her. Så det vi gør, det er, at vi selvfølgelig skriver tang. Og så F. Vinklen af F kan man også skrive det på her i parentesen. Og så er lige med modstående katete og hovedsliggende. Så det vi gør, det er, at vi nu så ved vi, at det er vinkel F af 35, så nu skriver vi tanken så op igen, og skriver de 35 grader ind, slutter parentes. Den modstående katete, den ved vi selvfølgelig stadig ikke være, så den får lov til at stå som modstående, eller rettere sagt kan man også godt kalde den for X. Og vi ved selvfølgelig, at den hovedsliggende er 4, så det siger jo lidt sig selv. Så regner vi ud, så regner vi selvfølgelig ud på lommeregneren, hvilket jeg ikke lige frem har her, men ja, så det der i hvert fald meget gerne skulle give, det er 0,7, når det er, man bruger tangens og sætter 35 grader ind. Lige med modstående katete 4. Så det vi skal gøre nu, det er at 4, som ligger under her, helst gerne skulle, eller selvfølgelig skal, komme over på den modsatte side af lighedstegnet. Så for at gøre det, så skal vi selvfølgelig finde ud af, hvordan det er, vi neutraliserer 4. Og da vi kan se, at der vi har stregen her, som teknisk set er at dividere, så det modsatte af at dividere, det er jo selvfølgelig at gange. Så vi ganger selvfølgelig med 4, hvilket betyder, at det så går op. Hvis der vi skal gøre det på den ene side af lighedstegnet, så selvfølgelig gør vi det også på den anden side, så 4 gange her. Så når vi så er færdige med at regne resultatet ud af, hvad det er, at 4 gange 0,7 er tangens vinkel, så skulle det meget gerne give, hvad det er, at den modstående katete er, eller som sagt EG. Så det bliver 2,8. Og lige med modstående katete. Ja, modstående katete. Ja, det er på den anden side, ikke? Og det er jo, EG. Ja, længden af EG selvfølgelig. 2,8. Slutresultatet på det. Ja. Vi skal udregne længderne på modelskibet, og der har vi fået at vide, at diagonalen her, den er 25 cm, og herover er den selvfølgelig meter på det rigtige. Og måden vi finder målen til dem her, er ved at vi finder forstørrelsesfaktoren imellem den her og den her, og så ganger vi forstørrelsesfaktoren med det tal, vi allerede har her. Så vi skal altså finde K. Ja, dividere. Vi skal altså finde K. Og K, så tager vi linje A til C, som vi så dividerer med A1 og C1. Så er det der altså at sige, at vi har K. Nu sætter vi så målen ind for 5 meter, det ved vi, det er 100. Som vi så dividerer med 25, og så får vi resultatet 20. Det vi så gør nu, det er, at vi simpelthen bare dividerer alle de her tal med 20.
Så det vil sige 400 minus 20, eller divideret med 20, det er 20 cm. Så den her er 20 cm. Og den her op, den bliver så 28,85 cm. Og det er sådan set bare, at du går hele vejen rundt. Du dividerer de her tal med 20. Og så får du resultatet af linjerne her. Busted! Fuck er det, du har gang i, altså? Du skal ikke ødelægge optagelsen. Jeg tømmer den der hurtigst muligt. Denne opgave skal vi bruge denne form, eller den her trekant. Og vi skal finde ud af linjen A, som er, hvor langt vi står fra vores stævn, med en snor, der er 15 meter lang, som er hævet 1,2 meter over jorden. Vi har fået oplyst 2 af vores sider. Derved kan vi bruge Pythagoras-sætningen, som hedder A i anden plus B i anden lige med C i anden. Det er så den formel, vi skal bruge til at finde vores sidste linje. Vi ved så allerede 2 af vores ubekendte her. Så vi ved, at A i anden plus 1,2 i anden er lige med 15 i anden. Nu er vi så kommet til der, hvor vi skal begynde at løse vores ligning. Først så gør vi lige det, at vi tager vores tal der i anden og regner dem ud. Så det vil sige, at A i anden plus 1,44 er lige med 225. Nu kan vi så begynde at lægge noget over på den anden side af lighedstegnet, så vi kan få A'et til at stå alene. Det gør vi ved at tage 1,44, lægge over på den anden side og minus. I og med at det står i plus, så vi gøre det omvendte på den anden side og gøre det samme på begge sider. Det vil sige, at A er lige med 225 minus 1,44. Yes. Undskyld, A i anden er lige med 225 minus 144. Godt. Det kan vi så regne ud. A i anden er lige med 223,56. Yes. Det næste vi så kan gøre for at finde ud af at fjerne det her i anden, der bruger vi kvadratrod. Så det vil sige, at A er lige med 223,56 i kvadratrod. Og det giver A lige med 14,95. Nu har vi så fundet ud af vores linje A. Så vi kan skrive den ind. 14,95 meter. Yes. Det var det. Det var den